Jeg var aldrig sådan rigtig glad. Sad bare og kiggede ud af vinduet. Drømte mig langt væk. Med tårer. Drak ofte soverne væk. Rigtig, rigtig langt væk. Jeg kunne sgu ikke se mig i spejlet mere. Det var ikke sjovt. Ikke spor sjovt. Mit liv var så sørgeligt, at jeg knap kunne gå i bad. Men så skete noget mystisk. 3 mennesker kom ind i mit liv. Ændrede alt. Ændrede min personlighed. Før vidste jeg ikke, hvad kærlighed var. Så mødte jeg Tobias. Han har lært mig at elske. En nat var min hamster død. Så ringede jeg til Karen. Karen ved meget om døde dyr. Og Morten, ja, han har lært mig at finde op i mig selv. Jeg vil gerne sige tak. Der er mange, der gerne vil sige tak. Fordi I har hjulpet os på vej. Fordi I har vidst lige, hvad vi har haft brug for. Fordi I har samlet dem, vi elsker, allerhøjest. Fordi I har skabt fællesskab og glæde. Og fordi I er dem, I er. I har givet os så meget. Nu vil vi gerne give noget igen. Vi giver jer vores blomst, vores skrev, vores mødom. Tim Pilgaard byder jer velkommen til Jomfrufest.